En super nem challenge. Man skal gøre 100 skade på en modstander, uden selv at tage noget skade. Det skal man gøre i et enkelt game. Og jeg har en modstander lige her, og så er det egentlig bare at fyre ind på hende, så hun dør sådan, og så 30.000 XP. Vi ses. Hej.